kender garanteret godt situationen. Det er en god dag. Alt går efter planen. Du har det godt. Og så sker der alligevel pludselig noget, der får alle til at grine af dig. Det sker i skolen, på gaden, derhjemme. Og det sker altså også for de allerbedste fodboldspillere. Det er kikser som den her, der gør det sjovt at se fodbold. Men for dem, der sørger for underholdningen, er det ikke altid lige morsomt. Og sidst fod på 2 bolde, som går i mål, men desværre i eget net. Så det var træls. Man har mest lyst af alt til at måske finde en skovl og så grave sig ned i et hul. Det var træls. Det er sådan med brøler, at nogen er bare sjove. Andre er lidt mere alvorlige. Og det er de sidste, der er sværest at komme sig over. Fejl laver man bare ikke, men det gjorde man jo bare. Ja, altså der føler jeg med Rune Petersen her, det må jeg sige. Den er frygtelig, den der. Det ligner noget, jeg kunne have fundet på. Ja, det var en eftermiddag. Hvis du engang brænder en kæmpe chance, eller koster et mål, er der kun én ting at gøre. Find en ordentlig forklaring. De Adidas-bolde, de springer altså en lille smule højere, end jeg er vant til med vores Select-boldene. Så den hopper direkte op i hovedet, og så ryger den ind i målet, ikke? Så det er jo sindssygt mål, ikke? Og så ellers bare kig frem. Så næste gang du laver sådan en som den her, så husk på, du er ikke den eneste. www.facebook.com/ahmedjissanag